så er det egentlig bare to. Jeg skal spørge om noget. Hvis I skal begynde at lave vlogs, ferievlogs og dagligdagsvlogs og weekends og vlogs, som egentlig bare ligger til det der. Jeg skal finde ud af, hvordan man monterer over PlayStation 4 og lave videoer og lægger det ud på YouTube. Så. Ja, det skal vi kunne tage for at se til, hvordan man laver vlogs. Så. Det blev ikke en særlig lang video, men det blev en video. Hvis I er på momentet, så kommer der måske også noget GTA og Farming Simulator og Bloodborne ud. Og så laver jeg nogle Let's Plays. Så, ja. Der er ikke så meget andet at sige. Nu må jeg have det godt. Så vi ses. Hvorfor I dislikker, så jeg kan gøre det bedre til næste gang. Jeg ved godt, at nu begynder jeg at have sagt det her så mange gange i andre videoer, men jeg ved, hvorfor jeg bliver ved med at sige det. Og ja, så må jeg gerne sige, hvad man skal have med i næste video. Så der vil jeg gerne sige det. Bye bye!